Dette er historien om stjernekrigen. Du kan selv følge med i din bog, og når du hører R2-D2 bibe sådan her, bladrer du videre til næste side. Og så begynder vi. For lang tid siden, i en fjern stjernetåge, blev håbet om frihed holdt i live af de oprørsstyrker, der bekæmpede det grusomme galaktiske rige. Ved et modigt angreb lykkedes det oprørernes spioner at stjæle tegningerne til rigets hemmelige våben, Dødsstjernen. Men undervejs tilbage til deres base blev oprørerne forfulgt af et af rigets vældige rumskibe. I oprørernes lille rumskib blev 2 droider kastet omkuld ved eksplosionen af de første laserstråler. C-3PO, den høje, menneskelignende droide, var forfærdet. R2-D2, rigets rumskib kommer nærmere. Den er her vandet. Det bliver udslettet. Få minutter efter borede rigets stormtropper oprørernes rumskib. Oprørssoldaterne var magtesløse over for deres lynende laservåben, og de måtte overgive sig. En skikkelse i sort kappe og hjelm kom op gennem lugen. Det var Darth Vader, rigets grusomme kriger. Kommandør, skil dette rumskib ad og find tegningerne. Men stormtropperne febrilsk søgte efter de stjålne tegninger, kaldte prinsesse Leia oprørernes leder R2-D2 ud i en ødegang. Her, Artu. Jeg har lagt de hemmelige planer og et budskab i dit huskelager. Du og C-3PO tager et flugtskib til planeten Tatooine og giver planerne til Obi-Wan Kenobi. Få sekunder efter droidernes flugt blev prinsesse Leia fanget og stillet for Darth Vader. Hvor våger de at angribe os, Lord Vader? Vi er på en diplomatisk mission. Prøv ikke at narre mig i deres højhed. De er på oprørernes side. Når de kommer til Dødsstjernen, vil de røbe, hvor den hemmelige base befinder sig. Følg med. På planeten Tatooine drømte en ung mand, der hed Luke Skywalker, om at blive oprører og gå i kamp mod riget. Men foreløbig måtte han blive og arbejde på sin onkels fattige gård. Han vidste ikke, at 2 droider netop var landet lige i nærheden, og at hans drøm snart skulle blive til virkelighed. Nogle ørkenklunser og Javas samlede snart efter R2 og 3PO op. De tog droiderne med til Lukes gård i håb om at få en god pris for dem. Luke undersøgte dem omhyggeligt. Okay, vi tager dem. Kom med mig ind i skuret, I to, og bliv gjort i stand. Da Luke skrabede snavset af R2, kom han til at tænde for Leias budskab, og hendes billede tonede frem. Hjælp mig, Obi-Wan Kenobi. Kun du kan redde mig. Hvad? Kan det være gamle Ben Kenobi, eneboeren ude i ørkenen, hun mener? Lad os tage ud til ham. Gamle Ben havde altid været fuld af overraskelser. Ja, min dreng. Engang hed jeg faktisk Obi-Wan Kenobi. Dengang var jeg Jedi-ridder ligesom din far. Var min far en Jedi? Ja, Luke. Og her ser du hans lyssabel. Jeg har gemt den til dig. Den lysstråle, der ved et tryk på en knap skyder ud som en blændende klinge, er Jediernes våben. Din far blev dræbt af en af mine elever, forræderen Darth Vader. I sit budskab siger prinsessen, at Vader snart vil bruge Dødsstjernen til ødelæggelse af oprørernes planeter. Luke, du skylder din far og oprørerne at hjælpe mig med at aflevere de hemmelige tegninger og standse Darth Vader. Jeg vil lære dig at bruge kraften, den særlige magt,
der giver Jedi'erne styrke og handlekraft. Luke var ivrig efter at hjælpe, og Ben smilede. Udmærket, Luke. Men du må skynde dig. Stormtropperne vil snart lede efter dig og dine druider. Vi må hurtigt finde en pilot, der kan føre os til planeten Alderaan, hvor prinsesse Leia bor. De fandt piloten på den stedlige kro, hvor sære og fremmede væsener var bænket. I et mørkt aflukke sad smuglerpiloten Han Solo. Jeg kan sagtens føre jer til Alderaan, men det bliver dyrt. Det er ingen skovtur at smugle oprørernes venner gennem rigets afspærringer. Han Solos anden pilot, Chewbacca, en kæmpe stor lodden Wookiee, tilkendegav med et brøl, at han var med på ideen. Og så gik Luke, Ben og druiderne ombord i rumskibet Tusindårsfalken. Stormtropperne var lige hælende på dem. Og kun Han Solos evner som mesterpilot bragte dem sikkert uden for rigets rækkevidde. Men da falken nærmede sig Alderaan, troede Han Solo ikke sine egne øjne. Se! Planeten er væk! Darth Vader har sprængt den til atomer!